Jamen, jeg hedder Flemming Blicher. Jeg er forfatter og foredragsholder. De sidste 5 år har ændret meget i mit liv. Der er mange, som kalder mig konspirationsteoretiker også. Du er en scumbag, han kæmper imod en statsminister, som bryder grundloven. Altså, min tipoldefar var jo Sten Steensen Blicher. Den uretfærdighed, som han så i samfundet dengang, den tror jeg er den samme. Den kan jeg i hvert fald spejle mig i dag. Man kan jo sige om frihedsbevægelsen, at hvor den førhen var sådan meget, vi er imod, vi protesterer, så i dag så er det sådan, jamen, vi viser vejen. Altså folk er gået i gang med at dyrke deres egen have og opkøbe land og kunne brødføde sig selv. Vise vejen for andre. Når man bliver set som en modstander af staten, så er der mange konsekvenser. Det er blandt andet altså politiets behandling af en. Der er også andre konsekvenser, fordi folk ser jo ned på en, når man siger ting, som ikke følger det narrativ, som regering og staten udvikler for os. Man kan godt spørge sig selv nogle gange, nytter det her overhovedet at gøre oprør mod et system, der er så stærkt og har så mange ressourcer? For mig der er det lidt underordnet. Altså det handler om sandhed, det handler om at gøre det rigtige. Vi skal igennem den tid, vi skal have det opgør her med vores samfund. Jeg er klar til at dø med støvlerne på for sandheden og for mine børns fremtid.